Tusind tak for din lovsangsfag. Så er det tid til alle de dejlige unge mennesker, der skal over og nok kigge sig med an og med hinanden. Og så er det tid til, at du må komme herop, Søren. Lad os begynde med at bede sammen. Navnet Jesus, må jeg elske, det har sat min sjæl i brand. Ved det navn, min sjæl fandt frelse. Intet andet frelse kan. Og her jeg vil gerne tjene dig og dig alene. Tag og brug mig, som du vil. Hvad jeg ejer, har du givet. Hver en evne, selve livet, dig det hele hører til. Amen. Det er med frygt og meget bæven, at jeg står her. Jeg var så lidt betændt i at sige ja, da Jørgen spurgte om en vikar, da han skulle på ferie. Og det er faktisk første gang, at jeg kommer ud og holder et oplæg nogensinde i min egenskab som præst. Og det er kun, ja, på søndag er det 3 måneder siden, at jeg blev præst i Helligvad Ægblad. Vi skal nok være det. Ja, men det er virkelig sådan nogle situationer, som jeg har frygtet. For hvem er jeg, at jeg kan bringe noget så dyrebart som Guds ord til mennesker? Hvad har jeg at bringe, som kan give jer noget med hjem? Og som jeg sagde til nogen, jamen, det jeg kommer med er måske de her 2 fisk og 5 brød, som jeg prøver at dele ud til jer. Og så er det op til Gud nu at velsigne det, så det kan blive i hvert fald lidt mad med hjem i dag. Og jeg sagde så også for en uge siden til Jørgen, at det er en meget fin overskrift, du har givet det her oplæg. Og når man bliver bedt om som teolog at holde et oplæg, så tænker man, i hvert fald derhjemme sådan i mit hoved, så var det sådan noget med at læse en masse bøger, og så komme med nogle flotte citater, og så kunne sige, den har sagt det, og sætte op imod hinanden og sådan noget. Og jeg sagde til Jørgen, det kan jeg altså ikke. Det er første gang, og jeg må ikke bare fortælle mit eget personlige vidnesbyrd om, hvordan Guds ord har levet i mig igennem mit liv. Og så sagde han, jamen, det må du meget gerne. Og så er det her med at kunne gøre rede for forskellige bibelsyn og sådan noget, det må I læse andre kloge mennesker omkring. Men jeg skal nok citere nogen, som siger noget klogt. Det er sådan, at jeg er vokset op i et hjem, hvor Bibelen havde en fast plads på køkkenbordet. Og jeg ville også have det i en andagsbog, så jeg ved faktisk ikke helt, hvordan og hvorledes jeg kom til tro i første omgang. Og alligevel så har jeg sådan nogle ting, jeg kan sige, nogle skelpunkter i mit liv. Jeg blev slæbt med i søndagsskole, fra jeg var 3 år. Og dengang nede i Betania i Sønderborg, der havde vi sådan en sangbog. Den var mit kæreste eje, og der var blandt andet en sang her i, som jeg gerne ville synge, men der er ingen af jer, der kender måske, men det kommer vi til måske at lære, fordi det var min yndlingssang, og den kunne jeg udenad allerede, da jeg var 5 år. Og jeg plagede og plagede mine forældre om at få en bibel, og jeg har faktisk et billede her, og det her kan I også se på jeres PowerPoint, eller det, nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af sådan noget teknik. Kan man trykke på et eller andet for at få den til at bladre videre? Ja. Den er ikke tændt måske, eller? Oh, ja. Det er ikke den der pil. Den skal vende den vej. Jamen det er jo sådan en nybegynder her. Nå.
af min allerførste bibel. Den fik jeg i julegave i 1976, så den 24. december fik jeg min allerførste bibel. Og I kan se, hvor ømt det var, da jeg fik den. Det er de dejlige gulvtæpper, der var i juleaften her. Jeg er vokset op i Sønderborg, og jeg havde på det tidspunkt, da jeg fik min bibel, en bror, og senere fået en bror mere. Og jeg er nu... Ja. Jo, hvis jeg skal ellers præsentere mig, så er jeg gift med Bernard fra Tanzania. Det kommer I til også at høre om. Og så har vi tre voksne børn. En på 25, en på 22 og en på 19, som stadigvæk bor i Nybøl. Og vi er så for 3 måneder siden flyttet til Helligvad, hvor jeg er blevet præst. Jeg er tidligere folkeskole- og friskolelærer, både i Herning, Holstebro, i Aarhus har jeg været på friskolerne, og jeg har været også på Bylderborg Kristne Friskole og været efterskolelærer sammen med Jonas på LME. Og ellers har jeg arbejdet med voksne flygtninge og indvandrere igennem mange, mange år. Det at læse teologi var egentlig ikke noget, der lige lå i kortene, fordi jeg voksede op i et LM-hjem. Og der har vi også den forståelse af i LM, at det embede skulle kvinder ikke have. Så det har egentlig været en svær vej hertil, men det kan jeg også fortælle lidt mere om, hvordan det er. Nu vil jeg først fortælle lidt om den bog, ingen bog er mig så kær. En sang fra søndagsskolen, som hedder Ingen bog er mig så kær, som min moders bibel er. Hendes tårer, hendes mærker går ej ud. Den er slidt og gammel nu, men jeg kommer godt i hu, at hun tog mig på sit skød og bad til Gud. Er der nogen, der kender den sang? Nej. Der er en der. Men omkvædet lyder sådan. Gamle bog, kære bog, du mig minder om det dyrebare blod. Mere kære fra år til år, du mig bliver som jeg går, på den trange vej, som hjem til himlen når. Som en stik og støtte stav, i min moders hånd du var, som et værn i hendes troes kamp så hård. Den er tårer ved og slidt, den er stor i mindet mit, den fortæller om min frelsers blod og sorg. Og så kommer omkvædet igen. Så disse mærker, disse ord i den kære gamle bog, har så ofte jaget angsten skyer bort. Den er holdt i prøvens stund, den er holdt i dødens blund, og den holder, når jeg står for himlens bord. Og så, det er godt og over godt at mindes dig, som har vist mig livets vej, bed mig leve som en Josef for min Gud. Der er mos på moders grav, men den bibel, hun mig gav, er en lygte til mit livslys slukkes ud. Det er så ikke sådan, at min mor hun er død. Og jeg er glad for, at hun har vist mig Bibelen helt fra barnsben. Men jeg havde en gammel søndagsskolelærer, hvis bibel, ja, når jeg sang den her sang, tænkte på. Disse mærker, disse ord, har så ofte jaget angsten skyer bort. Det var min erfaring med Bibelen. Bibelen er jo den mest solgte bog i verden, og den er også en af de mest... den findes i mange, mange forskellige eksemplarer, og jeg har lagt nogle forskellige eksemplarer frem her. Den bibel, som jeg har her, den fik jeg til min konfirmation. Den her bibel har været med i Tanzania, og jeg har også nogle moderne oversættelser med her. Bibelen på hverdagsdansk og ny aftale og engelsk oversættelse og alle mulige andre. Det er virkelig mange forskellige udgaver, og så er der også utrolig mange kommentarer til Bibelen, som den sådan foreligger. Den har kraft i sig til at forankre virkeligheden. Og det er netop en dyrebar bog, hvor folk har kunne komme i fængsel for at eje en bibel. Og med
Det eksempel med at kunne komme i fængsel for egen bibel, det har jeg allerede fra, da jeg gik på efterskole på Løbe Kloster. Der måtte vi på tur ind bag jerntæppet i Polen. Og der var vi nogle stykker, som vidste, at det var faktisk rigtig, rigtig svært at have bibler. Så vi tog bibler med som efterskoleelever ind i Polen på det tidspunkt, og vi fik dem delt ud, og vi oplevede taknemmeligheden for de folk, som modtog en bibel, men også bekymretheden i det, hvad kunne det koste, hvis det blev opdaget på det tidspunkt at have en bibel. Men sådan er der steder i verden, hvor det virkelig er forbundet med fare at eje en bibel. Og vi kan få den, uden at det koster os noget, vi kan læse i den. I Bibelen står der, at jeg lykkelig den, eller salig den mand, som ikke vandrer efter gudløs råd, går på synderes vej, eller sidder i spotteres lag, men har lyst til Herrens lov, og som grunder på hans lov, både dag og nat. Det er det eksempel, der er med fra salme 1, hvad Bibelen er for folk. Men hvorfor er det her? Du er kommet til at springe et par slags. Ja, det er fordi min præsentation, den er, ja, det er hele den er væk. Vi skal tilbage og flytte, ja. Hvorfor kom det? Lige efter din der, godt. Ja, sådan. Ja. Jeg vil lige tilbage til det her, fordi det her. Da jeg lige efter gymnasiet, nu fortalte jeg om efterskolen, da jeg kom på gymnasiet, der ville jeg også gerne ud og evangelisere. Og der kom jeg som en del af det at gå på gymnasiet afsted med det, der hedder Operation Mobilisering. OM. De har et kæmpestort bogskib, som sejler rundt i verden. Men vi kom til Paris, til Versailles, og skulle forberede en kampagne for Billy Graham, hvis I har set billeder af ham. Han skulle komme og tale i Paris på det tidspunkt. OM var en trosmission. Det vil sige, at man fik ikke løn. Man var volontør, og vi blev faktisk bedt om ikke at have penge med, men vi skulle leve af, hvad folk de donerede til os undervejs, eller de bøger, de solgte undervejs. Da vi gik rundt i Paris med bibler for at sælge dem, der mødte vi faktisk ikke rigtig nogen interesse. Og det var sådan, at vi prøvede at gå med traktater, men der var ikke ret mange, der havde interesse i at høre noget om Bibelen. De var katolikker, og det var nok for dem. Så vi var faktisk på et tidspunkt sådan, at jeg oplevede det som om, at vores penge var sluppet op. Jeg havde ikke mere, og vi solgte ikke noget. Og så måtte vi jo bede Gud om at hjælpe os der. Vi havde måske ikke helt, jeg havde ikke helt tro på, at han ville, så jeg gik hen til en bager og spurgte om tørt brød, eller hvad for, om han havde noget daggammelt brød, vi kunne få, og det fik vi. Og vi lavede sådan nogle franske toast med æg og så brød, og så gik det også, at vi fik mad den dag. Og nogle dage efter, så oplevede vi så, at der var nogen, der donerede til os, og vi klarede os igennem de her 3 uger, vi var i Paris. At der så senere hen i gruppen var en pige, fandt jeg ud af, som var datter af en mangemillionær fra USA, som havde nogle rejsetjeks, hun bare kunne have udstedt. Det gjorde ikke min tro mindre på, at det var Gud, der egentlig sørgede for os. Hun havde en far i USA, der kunne sørge for hende, men vi havde en himmelsk far, som kunne passe på os. Da jeg så blev færdig med gymnasiet, blev jeg jo så lærer på en friskole i Herning. Og på vejen mellem Herning og Holstebro en dag, så ser jeg en mand med et stort sort kors sidde i en dyb samtale med en dansk kvinde, men de taler et afrikansk sprog. Og på et tidspunkt, så går jeg så hen til ham, og så spørger jeg, undskyld,
hvad er det for et sprog, I taler? Hvor kommer du fra? Og så siger han, jamen jeg kommer fra Tanzania. Åh, taler du så Swahili? Fordi jeg havde lært i søndagsskolen en sang på Swahili, der hed Mguni Pendo og Penda Watu, Gud af kærlighed. Han elsker mennesker. Det kunne jeg sige til ham. Så sagde biskoppen, for det var han, han sagde, jeg er biskop i Tanzania, og det er nogle gode ord at kunne. Jeg vil lære dig et nyt ord, og det er Karibu. Karibu, velkommen til Tanzania. Og det satte sig sådan i baghovedet. Jeg skal måske engang til Tanzania. Han hed Samson Mushemba, og ham får jeg så senere hen meget bekendtskab med. Men lige der, det var i 88 i et tog mellem Herning og Holstebro, hvor jeg var lærer. Jeg føler så, at jeg skal ud som missionær, eller i hvert fald tilbage til Tanzania, så jeg tager på bibelskole i 10 måneder på LMH. Og mens jeg er der på bibelskolen, der bliver jeg af Svend Bernhardt, som er missionssekretær, spurgt, om jeg vil til Tanzania. Yes, siger jeg, jeg har jo et kald til Tanzania, så det skal jeg jo nok. Og så er det sådan, at Tanzania på det tidspunkt bliver ledet af en muslimsk præsident, der lukker ned for visa for missionærer i en periode. Og jeg går og venter på mit visum og får ikke lov til at komme ind i Tanzania. Så jeg bliver sendt med et teltmøde nogle år over til Fyn og laver gademission der og teltmøderækker og sådan noget. Og bor så på et tidspunkt hos en familie, som abonnerer på Kristelig Dagblad. Og jeg åbner Kristelig Dagblad, og så ser jeg et interview med Samson Mushemba. Og da jeg ser det billede, så tænker jeg, Gud, du har selv kaldt mig til at komme til Tanzania. Du må bane vejen. 3 dage efter får jeg visaet og kommer til Tanzania. Og i Tanzania, der er bekendtskab med det, der hedder Soma Biblia. Det kommer her. Soma Biblia, det betyder læs Bibelen. Det er egentlig startet af en missionær, som hedder Erik Nielsen, som har rejst rundt også for Indre Mission som evangelist. Der var han begyndt at læse eller sælge bibler og dele traktater ud. Og det arbejde er nu vokset. Men dengang, da vi kom derud, havde han fortalt mig forinden, at bibler blev revet væk i Tanzania og traktater endnu mere. Det var så også min erfaring, da jeg kom ud. Ja. For der kom en når man gik rundt på gaden, efter arbejde, for jeg var lærer på den danske skole, så gik jeg rundt med en taske på ryggen og spurgte folk, om de ville købe bibeldele, og jeg kan prøve at vise nogle af dem her. Så noget som det her, det kostede 10 shillings, det var cirka, på det tidspunkt var det en krone, man kunne købe sådan en habari, en djema, gode nyheder. Og man solgte også kalender og sangbøger og bibler, de ligger her. Hver dag tog jeg ned og kom hjem med en tom taske. Jeg gik rundt på markedet, og folk købte de her bibler og bøger, hvad det var. Man skulle passe på, hvis man delte traktater ud, fordi løb rygtet der, og så kom folk, og så pludselig, hvis man ikke havde flere, så kunne der faktisk blive optøjer omkring en, det var virkelig sådan nogle gange, at det skulle man lige passe på med. Men det var fuldstændig den modsatte oplevelse af, hvordan det havde været i Paris. Altså her, der ville folk gerne høre Guds ord. Og det er faktisk fortsat på den måde. Det her, den her lille bog, som er et nyt testamente med en studieguide i, den er i det her år blevet uddelt rundt på gymnasierne i Tanzania i 250.000 eksemplarer, og de kan simpelthen ikke få nok af dem. Her på påskelejre er der blevet uddelt eller undervist i det her materiale.
Så det er utrolig berigende at have været med i det her Soma Biblia-arbejde. På biler rundt i Tanzania, der sætter de her store klistermærker, hvor der står Soma Biblia. Så jer, der har haft noget med Tanzania at gøre, I ved, at det her er et meget, meget stort missionsarbejde, der bliver gjort. Men jeg fik lov til at være med allerede der i 1990, da jeg var derude. De spæde begyndelse, men nu er det ja, blevet til noget rigtig, rigtig stort. Jeg kom hjem og var med i KFS i Aarhus, og fik lov til at være boganmelder. Så der fik jeg nogle gratis bøger, og så skulle jeg så anmelde dem. Og det var også en berigende tid for mig at være en del af Aarhus KFS, og der begyndte jeg så på lærerstudiet. Så nu prøver jeg så at snakke om det her med voksenliv og bibelbrug. Fordi det er jo sådan med livet og troslivet, at det går i sæsoner. Altså, der er tid til noget og tid til noget andet. Det her, det var mit ungdomsliv, og hvor man kunne så sige, Bibelen fyldte utrolig meget, og der var utrolig meget bibelglæde. Jeg kunne nok også sige, at der har været noget tid, hvor det har været præget af tvang. Ja, som helt ung lavede jeg nogle regler for mig selv, fordi jeg var vokset op med, at det var så vigtigt at læse i Bibelen, at det var blevet til sådan en, hvad kan man sige, en lov for mig. Jeg lavede for eksempel en lov, der hed, at jeg skulle læse lige så meget i Bibelen, som jeg så fjernsyn. Så det er ikke noget sted i Bibelen, der siger, at man skal gøre det på den måde. Men sådan havde jeg lavet det op for mig selv. Der var også et tidspunkt, hvor jeg havde lavet den regel, der hed jo, at man ikke måtte arbejde om søndagen. Så derfor så ventede jeg med at lave lektier til kl. 12 efter midnat søndag aften. Det var først, da jeg kom på bibelskole, at jeg egentlig fik sådan rigtig fred i, at Guds nåde er der nok. At det er egentlig fordi, at jeg ikke kan undvære den mad, jeg får igennem Bibelen, at jeg læser i den, og ikke fordi jeg skal. Jo, hvis vi sammenligner bibellæsning som det at tage næring til sig, så er det da vigtigt, at man tager næring til sig. Men det kan se ud på forskellige måder, fordi ligesom folks forbrug af mad kan være forskelligt, så er der forskellige ting, der kan nære os. Så jeg har skrevet nogle af de ting, som kan nære os ud over bibellæsning. Og det kunne være andagsbøger. Det kan være kristen litteratur. Det kan være sang og musik med fantastiske tekster, der peger på Jesus. Nogle får os rigtig meget gavn af at lytte. Det kan være til lydbøger eller podcast. Man kan jo bruge de sociale medier. Og der er for eksempel sådan noget som Bibellæseringen, som har noget, der hedder El Camino, hvor der er dagens bibelvers, eller hvor man tænder lys virtuelt og får noget. Og der findes rigtig mange bibelapp med dagens ord, man kan få. Jeg ved også, at man som børnefamilie kan være utrolig presset i sin hverdag. Hvordan får vi bibellæsningen ind, og hvordan får børnene også et godt forhold til Bibelen? Og der findes der jo utrolig mange børnebibler. Jeg har på mit kontor, det kan Maria bevidne, måske, jeg tror, 30 forskellige slags børnebibler. Så der findes noget for enhver smag. Der er nogen med pegebøger, der er nogen med Find Jesus, og der er nogen med 365 historier, hvor der er en til hver dag. Alle mulige historier til alle mulige forskellige aldersgrupper. Jeg vil
igen for at vende tilbage til lidt af en livshistorie, fordi jeg kommer langt omkring, men lige med en krølle på i forhold til Erik Nielsen, sige, at i sidste uge var jeg på kirkebogsføringskursus i København, og det er noget rigtig, rigtig kedeligt noget. Men torsdag aften havde jeg fri, og blev faktisk mindet om, at jeg skulle gå hen i Bethesda. Og jeg vidste godt, at boghandlen var lukket. Altså, jeg elsker ellers at komme der, men den var lukket. Og så var der alligevel en nostalgisk grund, så gik jeg derhen. Og nabo til Bethesda, der er der noget, der hedder IKC, det er Internationalt Kristent Center. Og klokken den var 5, og der var jo lukket. Men på døren stod der, vi har åben café i Café Luther i Nansensgade. Jeg har ikke været der før, men jeg tænkte, jamen okay, en gratis kop kaffe, og så møder jeg måske nogle udlændinge, fordi jeg har arbejdet som flygtning indvandrerlæge i mange år. Det kunne være da spændende. Og jeg træder ind ad døren, og hvem møder jeg der? Erik Nielsen. Jeg havde ikke ringet til København og sagt, at jeg var der. Og han fortæller så, at han, i forgårs, er rejst til Tanzania. Han skulle rejse til Tanzania for at fejre de her 35 års jubilæum for Soma Biblia. Og så siger han, Susanne, nu da du er kommet til København, hvordan er du kommet hertil? Jamen, jeg er kommet med bil. Så skal du have nogle børnebibler med til Sønderjylland. Og så var jeg forbi, eller jeg fik min datter til det, for jeg var jo på kursus, men til at hente 60 af dem her til uddeling her i Sønderjylland. Så jeg har taget med til teltmøder i Hjortkær i næste uge. Det starter vist i næste uge. Og ellers er det, hvis der er nogen, der har brug for at give en børnebibel væk, så få fat i mig. Jeg har fået den til uddeling. Det må ikke sælges, og det skal være, fordi man vil give det her til nogen. Så det er bare lige et eksempel igen på, hvordan Gud kan lede og føre af rette eller forskellige veje. Jeg ved, at tiden den løber, jeg var rigtig meget mere, jeg vil sige om det. Jeg skynder mig lidt at fortælle om det her med bibelsyn, for det var det, jeg blev bedt om. Og fordi jeg har været over de her bibelvers. Det vi snakker om i forhold til bibelsyn, det er, at Bibelen er jo 100% Guds ord, men også 100% en menneskeskabt bog. Han har brugt forskellige mennesker i forskellige livssituationer over en lang periode af tid. Og så er det alligevel et samlet værk. Det man så også skal tænke på med Bibelen, det er, at hvert kapitel eller hver bog skal jo læses som det er. Altså hvis det er poesi, så er det poesi. Og hvis det er et kærlighedsbrev som højsang, så skal det læses som det. Hvis det er historisk beretning, så er det det. Så man skal tage og bruge de forskellige genrer som det de er. Men mest af alt skal man se Bibelen som Guds kærlighedsbrev. Det er fra Gud til dig og fortæller, hvor meget han elsker dig. Og det er en hjælp for den, som ikke tror, der kalder Gud igennem Bibelen. Og det er også en hjælper for dem, som allerede er kommet til tro. Og så er der også et bibelvers, der siger, at det er udåndet af Gud, altså det er ham, der har talt det. Og det er autoritet for undervisning og i rettersættelse, genoprejsning og opdragelse i kærlighed. Det her med de forskellige bibelsyn, der kan I gå ind på Jesus net og høre eller se, hvad Leif Andersen har sagt om det. Han siger, at man faktisk ikke kan dele det op som det her, at man kan have et liberalt bibelsyn eller et konservativt, men at det er et spektrum, som kan lægge
ja, mine undervisere på universitetet, de sagde, at de kunne sige fra 1 til 5, hvor de så selv placerede sig på en, på en 2 og en 4. Altså de liberale, som siger, at det er overhovedet ikke Guds ord, og, eller det kan indeholde Guds ord, og hvor man på den anden side kan tolke hver eneste bogstav bogstaveligt. Så man kan have sådan et, ja, et langt spektrum af, hvad man tænker om, hvad Bibelen er. Men for mig har jeg igennem arbejdet med Bibelen og med at dykke nærmere og dybere og dybere ned i det, blevet mere og mere bundet op på det, som var min barndoms erfaring. At det er det, der kan holde i dødens stund. Det kan holde, når jeg står for himlens port. Da jeg lige efter gymnasiet gerne ville læse teologi, så sagde min mor og far, pas på, du ikke mister Jesus. Det var deres største bekymring for mig som ung menneske, da jeg skulle til at læse i, på universiteterne. Jeg vil så sige, med støtte og hjælp fra det kristne fællesskab, der findes der også, nu har jeg både læst på DBI og menighedsfakultetet, haft følgeskab af andre kristne undervejs. Og jeg har haft min gamle søndagsskolelærer som forbeder igennem det. Og derfor er jeg bare tændt af, at andre også skal få lyst til og glæde ved at læse i Bibelen. Og så er der lige nogle gode råd til, hvordan man læser i Bibelen. Find et øde sted. For mig er det nu om morgenen, at jeg vågner nu i Helligdag, og det er fantastisk, ved kirkeklokkens klang. Og så bliver jeg der i første, der har jeg luksus, at jeg kan gøre det og bede. Og så bruger jeg tiden om morgenen til en andagsstund og tænder et lys. Og så går jeg for alvor på arbejde, og det er jo bare kontoret inde ved siden af, når klokken er 8. Men det er for mig en god måde at starte dagen på. Men man kan gøre det i naturen. Man kan lave walk and pray and walk and read. Altså man kan også sidde et sted helt for sig selv og læse der. Og man kan jo vælge det, der virker for en. Og de bibelplaner, der virker for en. Jeg bruger sådan nogle, læser på Swahili, fordi jeg synes, det er sjovt, at jeg læser det samme som nogen nede, mine brødre og søstre nede i Tanzania. Men jeg synes også, det er dejligt at bruge den her bibellæseplan, den har jeg her i, fra bibellæseringen, fordi så ved jeg, det er den, som de andre gør i folkekirken, de bliver delt ud, og det er søndagens tekst, som også bliver gennemgået der. Men der er altså alle mulige værktøjer til det. Og så tror jeg, ved at være ved vejs ende, der er kun lige nogle andre, man også lige kan bibellæseringen giver også hjælp. Det danske bibelselskab, der er kristne forlag, for eksempel Lose, Skandinavien og mange flere. Og som sagt, så kan I jo inspirere hinanden, fordi I har alle sammen på en eller anden måde stiftet bekendtskab med Bibelen. Så derfor har jeg så til jeres grupper der rundt sagt, jamen, I kan dele de her erfaringer. Da jeg skulle ordineres for 3 måneder siden, der havde jeg lige forinden været til begravelse ved min gamle præst i Hasle Kirke i Aarhus. Til hans ordination havde de sunget, Guds ord, det er vort arvede gods, det skal vort afkoms være. Gud giver os i den grav den ros, vi holdt det højt i ære. Det er vor hjælp i nød, vor trøst i liv og død. O Gud, i hvor det går, lad dog, mens verden står, det i vor æd nedarves. Det ville også være min bøn, og da jeg så skulle ordineres, så sagde jeg til biskop Marianne, kan vi ikke godt få lov til at synge den? Så den blev sunget også til min ordination. Og jeg vil gerne, at vi også sammen her
og tager den med os som bøn. Altså, det er vort arvegods. Jeg fik det med fra mine forældre. I har fået det med et eller andet sted fra, men lad det også i vores æg nedarves. Lad os give det videre til vores børn, sådan at de kan få den samme hjælp i nød og få den samme trøst, som Gud giver derigennem. Så det er min bøn, at vi lige synger den og slutter af, og så kan vi gå ud i grupper. Så jeg ved ikke, om der er nogen, der kan spille til, eller... Vi prøver vi. Kan I også altid kontakte mig i Hellevad, hvis I har fået lyst til at høre noget mere om bibelbrug og bibelglæde.